af banen. Eller er de ikke færdige nu? Hvad fuck? Åh, min gode gud. Men jeg troede jo, det var afgørende. Men det er fordi, at nu skal du se. Nå, ja okay, de kommer for lyset selvfølgelig. Ja, så skal lige få den, at de har vundet. Selvfølgelig. Ja, ja. Ja, ja, vi skal have mange flere kampe. Ej, hvor rart. Nu er klokken 20:02 om natten. Og hvad så? Vi skal ikke sove. Nu er klokken 3. Nej, tror du, når den borgerturnering? Ja. Jeg skal fandme ikke have nogen borgerturnering. Det vil ødelægge. Alle sætter så langt her. Det er bare det. Fucking brawl, man. Jeg tror ikke rigtig, at jeg har givet på vores side, at jeg vandt over Simon til sidste NM, men så kom til at selvdestructe. Hvordan selvdestructer man i brawl? Det har jeg, tror jeg, aldrig har prøvet. Vi spillede på den der rainbow ride, og så afgørende kamp. Så jeg kan ikke huske, hvad der er sket, men Simon er i hvert fald, han er i hvert fald død. Eller, det sker samtidig det hele, men jeg tror han kom til at dodge eller sådan noget, ramme siden af en platform, samtidig med at jeg også gjorde et eller andet mega dumt eller sådan noget. Så jeg skulle dodge og falde ned. Jeg skulle sådan bare have lavet vejr, så jeg vundet. Men, det var ikke så smart. Nej, det var mere end jeg. Nå, men nyt sæt, og vi starter på Battlefield igen, og... Det er 50% af kampen, den her turnering starter. Ja. Battlefield. Selvfølgelig. Battlefield er den bedste bane nu. Ja, det er Danmarks bane. Det er så færdig bane, spiller du? Danmarks yndlingsbane. Åh, det var godt spacer og bosser, det der. Dash danser lige udenom Sheik's dash attack og grabbet. Det skal bare se på sådan en rigtig perfekt dash danser. Ja. Det er ikke så god til. Det var et rigtig godt save, det der. Og Bosse råber, I love it. Det er... Bosse elsker Oscar. Bosse kan godt lide jigs. Nu skal han passe på, fordi ja. Der skal Bosse ikke upthrow, der skal han forthrow, så han kaster ham ind i Simon. Det er det der, når begge ens teammates står på en side, og så de begge andre teammates, der bliver jeg altid usikker på, sådan, hvornår skal jeg gå ind, eller går min teammate ind nu-agtigt. Så kommer man til at ramme min teammate, og så bliver jeg mega sure. Jeg går aldrig. Det gør jeg. Eller altid de andre må gå ind. Jeg er en mere aggressiv type Pokémon. Det kan være mig, fordi jeg flyver ikke så aggressiv Pokémon, men bare med. Men så kunne vi jo bare approache. Ja, det er det. Så det er ikke så godt. Men så synes Morten, det var kedeligt, fordi han bare skulle stå over i siden ved det. Det var et godt chance, Mike. Det må man sige. Fordi der ved Bosse, at Jigglypuff ikke dør af det, men det gør Dr. Mario. Så derfor så shinede han lige dem begge to. Og det er jo sådan nogle billige stocks, altså. Ja, ja, og det gør ikke rigtigt. Der reddede Simon lige Bosse, som lavede et... Bosse failede sit wave dash, og så Simon jabbede ham lige. Ej, kæft for jer, Oscar var god til saves, mand. Det var mega god kombo, jo. Oscar er mega god til saves, mand. Jo, Chile fra Formel 1 happy for you. Og that kombo var altså bare den bedste, jeg har set. Jo, taler jeg. I'm really happy for you, I'm gonna let you finish. Oh, ja, I'm gonna let you finish. Og så prøver Oscar lige igen. Men nu tror jeg også kan fokusere lidt for meget på save, så ikke så meget på at bagge af modstanderne i ansigtet. Utroligt, at Lars siger, at han har været forhold til nogle gange. Jeg har været alle clutch-situationer, der har været forhold. Jo, men du får ikke så meget ud af at save andet end du overlever. De har ikke rigtig gjort noget mod dem. Det er en chance-spark på 5%, og alligevel er de bagover. De må generelt bare have været ramme spillet. Lars er så god til at edgeguarde det. Lars er så god lige til at næstmætte sin egen hånd. Ja, det er ikke rigtigt, man får lyst til at være fan med Lars indtil sådan noget sker. Det er altid sådan, han laver noget mega sexet, og så crouch canceler hans peaches down smash eller sådan noget. Endnu, så sådan, de har det. Ja, der må man nok sige... Jamen, den her. Hold da kæft, nogle teamkomboer, mand. Godt, at han ser kombo, ja. Hold da kæft. Fox var spændt. Hvad så, folkens? Er I hype? der er ikke så meget hype, tror jeg. Og det er mega hype, det her. Kommer det på scenen. Er I hype? Ja.
Fucking Simon, mand. Anden kamp. I andet sæt. Nå. 1-0 til Lilleko. Det var et ret mærkeligt forsøg på at dresse det der. Ja, jeg kender det godt selv nogle gange. Det er sådan, at tror, man er mega smart. Ja. Altså, så er man fuldstændig fejl. Det må det være, der er mega lav procent. Ja, det er faktisk rigtigt. Altså, når du har Fox som teammate lav procent der i starten, og han er tæt på dig. Bare tage chancen. Det er en mega god chance at tage, men man mister ikke rigtig noget på det. Og der er en risk for water, når man siger det. Hvis rest, det er bare kunne cancels med et nyt rest hele tiden, ikke? Så vil det være totalt overvindeligt. Ja. Ja, det har vi prøvet at gøre i Brawl, hvor vi begynder at hacke det. Så fandt vi ud, så kunne du slet ikke røre den. Du kan ikke gøre noget, for den hele tiden er hele tiden udødelig. Bro, du kan jo ikke lægge den der, faktisk, når jeg skal sove. Problemet er selvfølgelig bare, at det nytter ikke noget at bare stå rest på stedet, for det vinder du ikke rigtig af. Så kan Fox bare læse dig. Ikke i forhold, fordi hvis du vil gøre sådan, så den kan cancel sit eget wrist, så kan den hele tiden bare blive ud med at gøre det. Hvad snakker du om? Så er det jo mega godt, så skal du bare ramme dem en gang, og så bare begynde at gøre det. Det er sandt nok. Du skal bare fære foran, så kan du ikke tage. Men problemet er, at du skal først komme foran. Og i det her scenarie, der kan alle kulturer cancel alle deres angreb med det samme. F.eks. Marv, så kunne han bare lade sådan noget S-mass over banen, i midten til X-mass, hvor du kan kigge eller sådan noget. Så kan man jo heller ikke røre ham. Hvorfor er der nu pause? Okay. Goddag, King Funk. Vil du kommentere det også? Ja. Vi er i andet sæt. Okay. Og den står 1-0 til Lilleko. Lilleko efter rumdyr vand første sæt. Det var ikke så godt af Simon det der. Han ramte lige sin dejlige Lars. Oh my god, han er red. Der er mega mange gode saves i det her sæt. Ja, det skal jeg love for. Ej, ikke. Skal jeg lige vurdere. Det er rumdyr, der foran. Det er det i hvert fald. Det er den der matematik, det er ikke så godt af. Det er ikke klokken 2 om natten, mand. Oh my god, det så vildt ud, men der døde Dr. Maja, og det var... Det er mega meget musik, og det er en brawler, og det der. Og Apex. Ja, ja. Har du set ADHD World Ocean? Det var der ikke nogen andre, der vidste. Nej, jeg har ikke set det. Er fuldstændig tosset, mand. Altså, vi manglede kun de sidste kampe, da klokken var 10. Og ADHD Double 3 Stalker Ocean. Han dobbelt træs, og hvis du vil se noget, det bare bliver en ganske sikker sejr til rumpen. Amazing. Der er et tidspunkt, hvor han dræber Ocean fra 0 til død i 5 sekunder. Hvad yeah, fuck? Du er Spike. Men nok om Brawl. Nu har vi Melee i Grand Final. Ja. Det der skaber altid i danske dobbelt turnering, der er ham til, der kommer tilbage. Hold da kæft en stock tank. Hold da kæft en stock tank. Jigglypuff har fået 3 stocks, der bosser død. Vi har et solidt top 3, og det er sjovt, fordi vi har et solidt top 6 til singles i Danmark. Men vi har også en solidt top 3 i teams, der er de samme spillere, som er i top 6. Jeg er uenig. Vi har en solid. Jeg er fuldstændig uenig, Julius. Vi har en solid top 7. Puks også med. Den første på power ranking team er med den 6. Den anden team er med den 5. Og den 3. med den 4. Så det er ret balanceret. Det må man sige. Sandhed er balanceret. Ja. Det var næsten tro, vi var sådan noget. Det er bare draft teams i top 6. Ja. Men jeg synes 707 er ret god. Det har jeg hørt. Ja. Om de der tre hold, jeg synes at Simon og Lars' hold, den er ret som... Det er et ret solid hold, det er et ret turtle og solid hold, der spiller mega safe, og de er ret gode i svenske turneringer, fordi de dør ikke så meget, de spiller ret som safe. Jeg synes stadig, rumdyr er bedre til at holde banen. Rumdyr, det er mere som en destructive team, hvor de prøver at få alle de der rest med puff og... Jamen, hvis du kigger på det, så er det hele tiden den der stage control. Så for også note fra King Funk, du skal spille mere med den marginale fordel. Ja, mere med den marginale fordel. For helvede, bossen. Du er ikke smart nok. Fordi bossen har siddet og snakket om marginale fordel. Ja. Det virker godt, fordi der er bosser, der spiller bare generelt mega godt, og så er der så Oscar, der får de der virkelig clutch rest. Han får nogle virkelig clutch rest på rolls og på recoveries og alt det der. Ja. Oscar, han er mega god til at rest rolls. Han er mega clutch i teams, Oscar, faktisk. Han er sindssygt god. Har du set hans saves? Tomber jeg tror, Oscar har lavet sådan 7 saves i det her, de her sets.
Tom og mig, det er bare Team Mass Destruction, det er bare Falco og Ice Climbers, det er bare... Vi får mange dumme kills, mange virkelig retarded kills på de andre hold. Og jeg synes, der er mange til... Sorry, det er safe. Til Beast 2, vi slog faktisk Paju og Mayhem, som er den bedste finske hold. Og de spillede Fox og Peach, og vi vandt. Det var... Det er bare sådan, enten vinder man, eller... Det er som et virkelig all or nothing hold, og der er ikke mange folk, der har erfaring med et hold. Der er sådan. Problemet med den hold, det er, at den er hard countet meget hårdere end... And Simons hold er, eller... Ja. And, jeg mener, Lidoko er... Du skulle bare... Peach. Ja, præcis. Det er derfor 707 er så godt. Som jeg sagt, vi vandt mod et Peach hold, så Beast 2... Men det er kun fordi, de ikke havde to Peaches. Ja. Double Peach, det er det hårdeste counter, du kan få for os. Det var sådan, jeg begyndte at teame med Morten. Vi har fundet nogle planer for Double Peach. Det var et godt save af bosset, det der. Vi har et team for Double Peach. Selvfølgelig tager vi ikke Falco og Ice Climbers mod Double Peach. Det er mega sjovt. Det er bare suicide. Det er umuligt. Så er det sikkert sådan noget Luigi shit. Ja. Oscar. Wow, Oscar. Oscar, du er clutch. Oscar, han er bare mega god. Wow. Oscar, for helvede. Hvad står der nu? 2-1. Men så kan det være sidste kamp. Det håber jeg da egentlig ikke. 3-1. Jeg synes, vi skal holde en pause med teams og spille det op. Jeg synes... Nå, det... Nåddy og Tryllebogen. Nåddy. Jeg synes, vi skal. Det er meget, meget sjældent, at købe et spil til 7 kroner, og ikke synes, det var pengene værd. Men det er virkelig et eksempel på det. Okay. Så dårligt at spille det. Stadium. Var det virkelig et lille ko, der counterpickede stadium? Det forstår jeg virkelig ikke. Jeg ved ikke, jeg går ud fra, at de vil prøve at... Punish Jigglypuffs rest med nogle opsmashes, som vil dræbe den tidligere eller sådan noget. Men Bosse, han kan jo bare dræbe dem begge to mega tidligt med opsmash. De selv bliver dræbt af det hver gang, så de ikke kan udgøre det. Det forstår jeg virkelig ikke, det er jeg ikke enig med. Med mindre de har bare mega gode begge to på stadion, men det synes jeg nu ikke. Ikke for noget. Folk på 140%. Især i teams. Den der Simon. Dead punish. Ah. Ja, det er mega godt punish. Jeg synes ikke, han er en god matcher. Jeg synes faktisk, hans backer er mega godt mod buff. Det slår mange gange hans backer. Nu skal Bosse være rigtig god. De der Mario brødre backer er mega god mod puff. De er bedre. Ja. De er faktisk bedre end puffs. Problemet er, at puff har meget højere ability. Ja, præcis. Det er det, jeg mener. Hvis bare puff havde et Mario brødre backer. Det er også derfor, jeg tror, det ville være bedst for puff for eksempel at counterpick Final Destination. Fordi lige så snart Doc har sådan en platform, så han kan waveland på, så begynder han også at få mobilitet, så han kan... Ja, det. Ja. Med mindre Bosse gør det der rigtig, rigtig, rigtig meget. De gjorde det ikke så meget, fordi han var på 130%, men altså. Så skal jeg lige jab reset og rest. Oscar MVP. Ja, det der med at skyde projektiler, når man står bag sin teammate, det er normalt ikke en så god idé. Så ramte han jo lige Lars 2 gange. Se, Oscar han bliver hele tiden inde i midten af banen. Det er mega godt. Men skal man ikke altid det?
ifølge den marginale fordel? Jo. Jo, selvfølgelig, ja. Men ja, jeg ved ikke rigtig, hvad den marginale fordel siger, når først du er kommet bagud. For den snakker jo sådan set om, hvad man gør for at maintain et lead. Ja. Og det var det.